For satan i hele hulet helvede. Hvad er kendetegnet en joke? Kan du fortælle mig det? Peter? Det er sjov. Hvor fanden fedder man med mere underhold, det at gå ned langs en vejafspæring her med nogle orange plastikstråd, Peter, end vil fandme altså at se på dit forpulede forsøg på at være morsom. Peter, du vil være klar? Nej, det er jeg ikke. Og svaret er nej. Jeg er så sindssygt træt af at hælde penge i dig. Nej, og tro på dig. Hvor lang tid er det at holde på? I månedsvis, og hvad der kom ud af det, ikke en skid. Fra Dangletager på Kongens Nytorv i København. Grillet i aften med Amin Jensen, Henrik Lykkegaard, Simon Juhl, Carsten Bang, Mikkel Herford, Brian Mørk, Per Nielsen, Jakob Tinglev. Tag godt imod aftens grillmester, Jan Gindberg. Velkommen til Grillet-programmet, der hylder en stor kendt dansker for hans umådelige idérigdom og griller ham for hans ulidelige evne til altid at fortælle os om den. Og det vil vi gøre ved hjælp af krydrede taler fra personer, der kender æresgæsten, og komikere, der ikke har lyst til at kende ham overhovedet. Det her program, det er som en ung, slank kvinde. Og vi ved jo godt, at bag enhver ung, slank kvinde, der står der en halvfed skægge mand og tjekker hende ud. Og denne mand er i aften vores æresgæst, det er filmproducenten, mangel på talentdommeren og levemanden Peter Ulbæk. Peter Ulbæk Jensen er Danmarks filmproducent nummer et. Eller deromkring. Han står bag filmsucceser som Europa, Portland, Breaking the Waves, Idioterne og ikke mindst Stjerner uden hjerner. Som en sand socialdemokrat går han ind for en stærk offentlig sektor, uden hvis støtte hans film ikke ville være blevet lavet. Og som den sande entreprenør han er, var han en af hovedkræfterne bag Dorme 95, der rystede dansk film. Og tidligere introducerede han både Lombardagen og Milkshaken for danskerne. Tag godt imod manden, der aldrig selv ryster på hånden, Peter Ulbæk. Velkommen til Peter Ulbæk. Værsgo at sætte dig over i stolen. Velkommen til Grillet, Peter Ulbæk. Sidder du godt? Peter, jeg skal lige spørge til en start. Er der noget, du helst ikke vil have, vi ligesom snakker om? Mine knæ. Dine knæ? Fordi de minder om Ærø, eller hvad? Jeg tror, jeg har en bygningsfejl på en eller anden måde. De er aparte. Okay. Og så vil det jo måske også være sådan, at vi kommer ind på nøgenhed og klorvand, som jo hænger sammen med dig. Det har jeg ingen problemer med mine knæ. Voldsomme problemer med. Vi skal også tale om nogle af de gode ting, som du har lavet, Peter, fordi du er jo trods alt en af følges toneangivende meningsdannere. Så det kommer selvfølgelig ikke til at tage så lang tid. Men nu skal jeg præsentere første grilltaler, og det er Brian Mørk, som nogen ved har været med til at gøre TV2 Zulu til det, den er i dag, nemlig lukningstruet. Han er værten på et talkshow, hvor gæsterne skulle sige ja til alle spørgsmål. Det var faktisk kun seerne, der sagde nej. Han har en dejlig, dejlig dyb stemme. Hvis ikke man synes, det er sjovt, hvad han siger, så bliver man i hvert fald liderlig. Mine damer og herrer, et stort talent og en lækker mand i modlys, mine damer og herrer, Brian Mørk. Tak for det. Tak, tak. Tusind tak. Og tak til dig, Jan. Tusind tak. Jeg har alle dine DVD'er derhjemme, kan jeg så sige med det samme. Det har jeg faktisk. Jeg fandt den på et kravmarked til en femmer. Uåbnet. Med spyt på. En masse mennesker her, der er en del, jeg ikke kender, men nogen kender jeg. Mikkel Herford, dig har jeg jo set, for jeg har ikke set dig i tv i norsk. Jeg har ikke set jeres nye program. Jeg har ikke set dig på tv siden tv-serien Det Vilde Vesten, du var med i. Er der nogen af jer, der har set den? Ja, alle fire er inde i aften, og det er jo altid også. Tillykke med det. Og dig, Henrik Lykkegaard, har jeg jo set i... jeg har været i alle danske revyer de sidste 10 år, tror jeg. Kan det passe, at det er dem alle sammen? Ja. Ja, det passer meget godt. Nogen går op i kvantitet. Det er jo altid også. Men det skal handle om,
om dig, Peter Aalbæk. Og jeg vil gerne lige undskylde med det samme, både over for dig og over for seerne og over for jer her i salen. Hvis jeg går over nogle grænser i aften, så er jeg ked af det, men det var det pæneste, jeg kunne sige. Peter, jeg er ikke den store taler, det ved jeg godt. Men det går nogenlunde lige op, for du er ikke den store filmproducer, jeg vil sige. Jeg kan huske første gang, jeg mødte dig, og det var faktisk den eneste gang, jeg har mødt dig ud over i aften. Ja, du kigger lidt tøvende. Og det var faktisk på Flyvende Farmor for over 10 år siden, tror jeg, til en fest ude i filmbyen, hvor jeg bliver præsenteret for dig, og du spørger en ung Brian Mørk, om han ikke kunne tænke sig at arbejde i filmbranchen. Generøst, vil jeg sige. Ja, ja. Jeg sagde nej tak. Kan du huske, hvad du svarede? Du gjorde nok ikke rigtig det store indtryk på mig, at jeg er ked af at sige ja. Så forstår jeg ikke, hvorfor du sagde bøsserøv og gik. Det var mit første meget vigtige indtryk af dig. En rar mand, der kalder mig bøsserøv og går. Det synes jeg var altid også. Og første indtryk er jo ret vigtigt, vil man sige. Jeg kan huske det, du kan sikkert ikke huske det. Men sådan er det med alder og alkohol. Jeg må indrømme, jeg har set en del af de film, du har produceret. Og jeg må også indrømme, at de har vækket ret mange af store følelser i mig. Kedsomhed. Og nogle gange kvalme. Du udtalte på et tidspunkt, jeg ved ikke om du kan huske det, jeg læste et interview, hvor du sagde, at mange danskere har et røvkedeligt liv. Jeg ser det som min primære opgave at være med til at sprede godt humør. Det har du sagt. Og godt humør. Ja. Med film som Dancer in the Dark og Breaking the Waves. Som, du ved, to film, der fik selvmordstallet til at stige i Danmark. Det kan jeg godt lide. Vi grinede hele vejen til banken, for sandt. Men du er så god til at sprede godt humør, at Lars von Trier måtte på lykkepiller. Det kan jeg meget godt lide. Men må jeg spørge dig, hvorfor kalder man dig egentlig ålen? Er det fordi, at man ofte møder dig godt stegt? Brian, der bliver noteret her i den store engagementsbog for de næste 5 år. Det kan jeg love dig, ja. Nej, du hedder selvfølgelig Ålen, fordi du hedder Ålbæk. Det er jo klart, det er åbenlyst. Ja, jeg ved det godt. Men kunne man så ikke lige så godt kalde dig Bækken? Ja, mange bække små. Nej, ja. Det, der er nok noget slibrits, der ja, virker lidt attraktivt for nogle af mine glade venner, som har døbt mig dette smukke navn for øvrigt. Ålen? Ja. En helt slimet lille fyr? Der er jo ikke nogen andre. Jeg ved ikke, om du er klar over det her, og det er ikke engang en joke. Der er jo trods alt en hel del flere, der hedder Brian, skal jeg hilse at sige, ikke? Ja. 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 Jeg ved ikke, om du er klar over det her, jeg ved ikke, om I er klar over det her, men forskerne i hele verden har ingen anelse om, hvordan ålen, den rigtige ål i havet, yngler. Man ved ikke, hvordan den gør det, man ved ikke, hvordan den får børn. Personligt har jeg også en lille tvivl om, at du nogensinde har fået dine egne børn, vil jeg sige. Jeg kan ikke helt se, hvordan det kunne lade sig gøre. Men tusind tak, du er altid også. Brian Mørk,